Hej, jeg er Jesper Tørsø. I den her video fra i4DAP vil jeg gerne vise lidt om, hvordan man designer og implementerer, specielt det sidste, implementerer en relationel database ud fra sit design. Og jeg bruger de to værktøjer, DDS Lite, Database Design Studio Lite, det er det vi har adgang til gennem Blackboard, og så vil jeg bruge SQL Server Data Tool Visual Studio 2013. De to værktøjer supplerer hinanden. For det første, DDS Lite er fantastisk til at modellere, det vil sige, ud fra vores ER-datamodel får vi et skema med alle vores tabeller og alle relationships og alle primære og fremmede nøgler udlagt. Det kunne vi jo sagtens lave tilsvarende det skema, der skulle til i Visual Studio SQL Server Data Tool. Men SSDT er noget besværligt at arbejde med, når det er opstart. Det vil sige, her opretter vi hver eneste tabel hver for sig, og opretter derefter alle relationships med primære nøgler og fremmede nøgler. Så ved at kombinere de to værktøjer, DDS Lite og SSDT, kan vi komme hurtigt i gang. Fordelen ved at fortsætte i SQL Server Data Tool er, at nu har versionsstyring, og vi har deploy-funktioner og alt muligt andre nyttige værktøjer til rådighed, som vi ikke har i DDS Lite. Vi kan altså lave en iterativ udvikling af vores database, hvor DDS Lite, det er one shot hver gang. Nyt skema, der bliver drønet igennem. Det kommer vi lige til at kigge nærmere på, hvad det betyder. Men til gengæld er det hurtigt at komme i gang med at lave sin database. Og jeg har arbejdet med det før, at vi opretter et skema i DDS Lite og lægger det så ind i et databaseprojekt under SSDT. Jeg vil prøve at vise fremgangsmåden, hvordan det her foregår. På min computer har jeg startet mit SQL Server Management Studie, og jeg kan se, at jeg har adgang. Jeg har åbnet 3 databaser her. Jeg har en offentlig databaseserver, som ligger ude på vores IHA-domæne. Jeg har også en SQL Server Express stående og kører lokalt på min PC, og så har jeg en LocalDB stående her, og det er LocalDB'en, jeg bruger i første omgang. Senere, men ikke i den her video, så skal vi se på, hvordan vi deployer vores database herfra vores LocalDB over til vores SQL Server Express, og senere op til vores offentlige server, der ligger heroppe 10.29.029. Men lad os kigge på DDS Lite først. Og I har set den her model før, Peter Pedals cykeltransport. Og på baggrund af den har jeg fået opstillet et logisk skema. Det kan vi se her, og vi kan kigge i vores DDS-editor, og den vil jeg godt lige lade stå åben. Vi kunne også godt kigge i vores ER-diagram, fordi når vi kigger på sådan et diagram, som vi har her, skal vi være opmærksom på, inden at vi begynder at implementere det her database, at vi har faktisk nogle cykler liggende i diagrammet. Vi har, hvis vi starter ved budcentral, kan I se, at bydel og budcentral er forbundet, bydel og budcykel er forbundet, og igennem vores transportopgave er kunde forbundet til bydel. Så vi har en cykel her. Vi har også en cykel, hvis vi kigger igennem budcentral, cykelbud, cykel og budcentral tilbage igen. Det er ikke sikkert, det betyder noget, men man skal være meget omhyggelig med, at man ikke opnår det man kalder kaskadeeffekter i sin database. Og de fleste databaseserver, de tjekker rent faktisk, om de relationships, man lægger ud, giver anledning til kaskadeeffekter, og så brokker de sig over designet. Det har vi ikke taget højde for i den her udgave. Vi prøver at lade databasen hjælpe os, når vi engang skal til at implementere det skema, vi har her. Hvordan eksporterer jeg så det her skema? Ja, der har vi jo en eksportfunktion, den har vi stående her.
build script hedder den, og vi har altså valgt at build script til SQL Server. Nu prøver vi lige at se, om det er det samme, når jeg trykker på knappen her. Jeg kan se, der kommer en build menu frem, og I kan se, at der er rigtig mange dialekter, vi kan tale til. Den vi er interesseret i at bruge, det er SQL Server. Og som minimum, så vil jeg have lov at bruge det vi kalder create og drop skemaerne. Det her, det opretter vores database med alle de tabeller og relationships, der skal til. Det her, det rykker databasen ned igen, hvis jeg er utilfreds med designet. Load er et skema, som jeg kan bruge til at putte data i databasen med. Så den har vi egentlig ikke så meget brug for. Men jeg lader alle 3 kryds stående, og lader kun krydsene stå i SQL Server. Læg lige mærke til det. Over i min menu herover klikker jeg, hvad der må stå heroppe, og så siger jeg, at jeg vil have samtlige tabeller med i det skema, som jeg vil have bygget. Jeg siger build, og vi får at vide, at nu har vi bygget de 3 skemaer, load, vi har schema, altså create schema og drop. Vi siger tak, og nu er der kommet en folder herover, hvor jeg kan åbne den, og der kan I se, at der har jeg nu adgang til 3 SQL-filer. Jeg har mit skema her, og det opretter alle mine tabeller med nøgler og relationship, pri og fremmednøgler, som nu engang skal til. Nede i bunden af tabellen, der ligger der en masse grant permissions. Dem har vi ikke noget at bruge til, så dem sletter jeg. Det her er faktisk en editor, så jeg sidder og editerer mit skript. Modsat, hvis jeg går over i min Peter Pedal og kigger her, hvor jeg kigger på min skema her kan jeg ikke editere noget. Så mit SQL-skema her er et editerbart SQL-skema, og det er det skema, jeg nu gerne vil have brugt på min database. Så jeg sørger for, at mine ændringer er gemt, og så lægger jeg min DDS-slide lidt til side. Goddag. Der var lige en lille afbrydelse. Vi var kommet så vidt til, at vi havde fået rettet vores skema hernede og gemt det. Og nu vil jeg gerne bruge det og sagt, at det her skema vil vi nu gerne have afviklet i SQL Server Data Tools, således at vi kan få oprettet en database. Men her skal I lige være opmærksom på det, fordi det kommer til at foregå i 2 trin. Jeg går ind i min Solution Explorer, og herinde går jeg nu ind og opretter et nyt projekt. Jeg har en solution her. Add og New Project. Og jeg vælger et SQL Server Data projekt. Og det her projekt hedder Peter Pedals cykeltransport. Og så kalder jeg det DDS Lite Schema SCHM. Og det er et midlertidigt projekt, som jeg benytter mig af. Så siger vi OK. Jeg tror ikke, jeg vil have lov at kalde det. Jeg kalder det bare DDS Slide. Og vi skal ikke have de her navne. Sådan her. Og vi siger OK. Og vi kan nu se, at vi har oprettet sådan et projekt her. Hvis jeg går ind og kigger i min SQL Server Object Explorer, lukker vi den her, så kan I se, at der er et eller andet her, der driller. Jeg skal lige se, at nu er jeg oprettet et projekt, og I kan se, at det her det er altså projektet, det er ikke databasen, der bare siger, at der ligger følgende tabeller i projektet. Hvis vi kigger op på vores Project CV12 lokal DB server, så kan vi se, at hvis jeg laver en refresh, at nu har jeg også fået et Peter Pedals CT DDS Lite database, og i den database er der heller ingen tabeller. Så det er i den her database, at jeg i første omgang, altså Peter Pedals CT-DDS Lite database, at jeg nu gerne vil deploye mit skema fra DDS Lite. Gå tilbage til min Solution Explorer,
Og det her det minder om den første opgave, I havde med Russell-databasen, at vi adder simpelthen et SQL-skema nu, som er genereret af DDS-Lite. Add, og vi bruger en existing item. Og så skal jeg lige en tur op i mine projekter, hvor jeg har mine DDS-Lite projekter liggende. Har jeg her. Og det her er mit DDS-Lite projekt. Og hernede kan I se, der har vi den her folder, som I kan huske fra da vi kørte i DDS-Lite. Her ligger mine SQL-filer. Og jeg vil have lov at bruge de to her. Så dem adder jeg af henholdsvis min drop Peter Pedal og min schema Peter Pedal SQL schema. Sådan. Når vi lægger sådan nogle projekter filer ind i et DDS-Lite projekt, så skal vi lige være sikre på, at de ikke bliver buildet. Så jeg går ned og stiller properties. Jeg har højreklikket på min tabel her, eller mit SQL schema, og går ned og klikker properties, og så siger jeg build action bliver sat til none, og tilsvarende skal build action for mit schema her være none. Nu har jeg importeret mit SQL schema fra mit DDS-Lite, så jeg klikker på den her, og vi kan se, at skemaet her, det ligner sig selv. Der er ikke ændret på det. Det er DDS-Lite syntaks. Det står vist også oppe i toppen af det. Gør her. Og nu kører vi jo på et projekt, som er koblet op til en database. Så hvis jeg siger check parse det her skema, så kan I se, at det er godt. Og den bliver også parset op imod den her database, Peter Pedals CT DDS-Lite. Hvis vi kigger i SQL Server Explorer, med andre ord, det her projekt. Læg mærke til, at der er stadigvæk ikke nogen tabeller, vi har kun parset det. Så vi går tilbage nu, så beder vi, vores parser, eller vores executor om at køre det her skript. Og så bliver vi lidt forbavset, fordi nu kommer der fejl. Og nu skal jeg så huske det, jeg fortalte jer om før med, at vi havde cirkulære referencer. Og det betyder, at databasen har detekteret nogle muligheder for, at vi kan opnå cascade delete i vores database. Det vil sige, at på grund af de cirkulære referencer, så kan vi komme til at slette hele databasen. Og det vil den ikke gå med til. Så den går ind og kigger, og det er i vores relationships, den brokker sig. Så den går ind og så siger den her, jamen det i vores tabel, der hedder cykelbud, der kan I se, der siger den her, at vores on delete eller vores on update skal være no action. Og vi kan lige prøve at kigge på vores constraint fk2 cykelbud. fk cykelbud 2. Og den har vi hernede. Og jeg kan se, at det var det, vi overtog fra DDS-Lite, at der står kaskade. Og den siger altså, hvis du skal gå med til noget her, så skriver vi no action. Og tilsvarende på vores update, no action. Så du kan se, at der er flere fejl her, men det er følgefejl, fordi den kommer en tilsvarende fejl hernede, og den siger så, at på vores tabel udfører, og på vores constraint fk udfører 2, der har vi en tilsvarende fejl, eller uhensigtsmæssighed, vil jeg snart kalde det. Og I kan se, der har vi vores constraint udfører 2, og der har vi også cascade, som vi så retter til no action. Det skulle være no action. Det har vi her. Og I kan se, at den er god nok. Hvis vi kigger på vores DDS-Lite database også, så kan I se, at jeg har faktisk fået oprettet en række af de her tabeller her, budcentral og så videre. Det var lige indtil jeg kom til den situation, hvor vi kunne få cirkulære referencer. Og her er det så, at jeg kan ikke køre det her skript en gang mere, fordi jeg har allerede oprettet de her 6 tabeller, der ligger herovre.
Og der er det så, at jeg har stor glæde af at have mit dropscript her. Fordi nu har jeg faktisk tænkt mig at clear databasen. Og jeg klikker igen. Jeg kan se her, jamen den er helt i orden. Det her script vil vi godt kunne køre. Og jeg klikker lige på Object Explorer med det samme, fordi så siger jeg execute. Og vi prøver at lave en refresh. Og vores database er nu tom. Vi har smidt alle tabellerne ud igen. Går vi tilbage til vores skema hop, der opretter tabellerne. Og så beder vi om at få det kørt. For en sikkerheds skyld, vi tjekker lige syntaksen. Godmorgen. Den er der. Den er OK. Og så siger vi execute. Og den her gang får vi ikke nogen fejl tilbage. For nu er der ikke nogen cykler, som kan give kaskadeeffekt i vores database. Og hvis jeg laver en refresh herovre, se, så har jeg oprettet min database med de tabeller, der nu er her. Og det er sådan set det at få en database, der er bygget op på den her måde, er det eneste, jeg skal bruge min Peter Pedals CT DDS Lite database til. Det næste nu gør, jeg holder lige de to skemaer lukket. Jeg lukker faktisk kun det ene skema her. Jeg vil godt lige holde det her åben. Der er nogle af de gamle fejl her. Så dem lukker vi også. Vi lukker simpelthen tabellen ned her. Sådan. Går vi tilbage til vores Solution Explorer, og så ser vi, nu opretter vi så et nyt projekt. Eller, og det er her, hvor I kan se, at man har tænkt sig lidt om i de her værktøjer, fordi jeg kan nu begynde at sige, at jeg har en eksisterende database, nemlig den, jeg har fået oprettet ved hjælp af mit DDS-line skema. Nu ønsker jeg at få denne database lagt ind under SSDT. Og hvis jeg højreklikker, hvis jeg står i min SQL Server Object Explorer og højreklikker på en database, og det er næsten stort set lige meget hvilken server jeg kører på, så kan I se her, så siger den Create New Project. Og det er lige præcis det, jeg vil bruge, fordi jeg ønsker faktisk at få lagt min videre udvikling af Peter Pedals cykeltransport ind i et SQL Server Data Tool projekt. Så jeg siger Create New Project, og så kan I se her, at den benytter sig af den eksisterende solution, som jeg har åben, og jeg har oprettet mit DDS Lite projekt. Så vi laver et nyt projekt, Peter Pedals CT-SSDT. Det er altså min SQL Server Data Tool udgave af det her projekt. Og jeg lægger den i den eksisterende solution. Og jeg ændrer ikke noget med de her opsætninger, jeg navngiver bare mit projekt. Og det der sker, når jeg laver et nyt SQL Server Data Tool projekt, det er selvfølgelig, at så får jeg en ny database, der kommer til at hedde det her, og jeg får også et projekt, der kommer til at hedde det navn her. Så jeg siger start. Og nu arbejder vores værktøj på fulde drøn. I ser, at vi begynder at importere vores database. Vi tager lige lidt tålmodighed, og I kan se, at der er mange ting, der skal laves. Hvis I har lyst til at se, hvad der er sket, så kan I se her, at der ligger et summary nede, en log over, hvad der er hent, men det er sådan set bare det, der står i den her log. Så vi siger finish. Nu har vi altså eksporteret vores oprindelige database ned i et SSDT-projekt og lavet en tilsvarende database til det SSDT-projekt. Finish. Og jeg kan se, at nu har jeg mine to projekter, mit DDS Lite, det var mit oprindelige projekt, og mine to komplette skemaer. Og så har jeg fået mit nye projekt, Peter Pedals SSDT, og det gør jeg så til mit startprojekt. Og hvis jeg åbner min folder, der hedder DBO, det er en skema, et namespace på databasen, hvor mine tabeller ligger inde i, så kan jeg se, at nu har jeg altså fået x antal små skript, et for hver tabel. De tilsammen udgør Peter Pedals cykeltransport SSDT databasen. Og nu kan jeg vedligeholde de her enkelte entiteter helt for sig selv, og jeg starter med at tage budfirmaet her.
og åbner den, og I kan se her, at nu har jeg sådan en design editor, hvor jeg kan gå ind og oprette constraints og alt, hvad jeg har lyst til, men det har jeg allerede lavet. Så jeg mangler sådan set bare at begynde at sætte attributter på min database. Jeg har udover mine primærnøgler her, har jeg ikke sat ret mange attributter på skemaet. Der var det den store struktur, som jeg var interesseret i. Hvis jeg lige går tilbage til min SQL Server Object Explorer, så kan I se, hvis jeg laver en refresh, at nu har jeg både et DDS Lite projekt, og nu har jeg et SSTT projekt på den samme database her. Åbner vi den, så kan I se, at der er ingen tabeller i endnu. Og det skyldes, at vi har en build-tankegang, når vi arbejder med et SSTT-projekt, så har vi en build-tankegang. Altså vi oversætter vores kode og får det kørt. Så vi går tilbage til vores Solution Explorer. Og så vil jeg gerne have tilføjet nogle attributter på budfirma, fordi nu kan jeg sidde stille og roligt her og arbejde med det. Så jeg vil gerne have et firmanavn. Sådan her. Og det her firmanavn, det bliver en envar. Og læg mærke til, at jeg bruger den samme idé, som man bruger i Entity Framework. Alle tekststrenge, dem lægger jeg bare i en envar max. Så er der ikke nogen begrænsninger. Firmanavn, det skal være givet, så det vil jeg have med. Jeg vil også gerne have et CVR-nummer. Og det er også en envar max. Det er ikke sikkert, at jeg har et CVR-nummer, det har jeg, for det skal jeg have, så jeg kan ikke tillade, at det er 0. Så kunne jeg jo have et direktørnavn. En direktør har man her, og ja, han bliver altså også en envar-mark. Sådan her. Det er ikke sikkert, at der er et direktørnavn, jeg kan komme på, så derfor siger jeg allow 0. Og I kan se, at nu har jeg mit skema stående hernede. Så nu har jeg faktisk tilføjet noget til min kode, og jeg kan se, at syntaksen er i orden, så jeg saver min SQL her. Og nu kommer det spændende, fordi SSDT'en, den builder og deployer vores projekt i forhold til vores tilhørende SSDT-projekt her. Så hvis jeg trykker F5 eller start, så kører jeg sådan set koden. Og hvis vi lige kigger ned i output-vinduet hernede, så kan I se, at vi startede vores deploy. Den siger så, at jeg har oprettet, og så fortæller den ellers alle de tabeller, der er blevet oprettet, alle de constraints, fremmednøgler og primærnøgler, som er blevet oprettet. Og jeg kunne se, at den siger, at det gik helt i orden, update er complete. Så hvis jeg går tilbage til min SQL Server Object Explorer, og så kan I se, at den faktisk bliver opdateret. Nu har jeg mine tabeller herinde. Hvis jeg åbner mit budfirma, kan jeg se, at den har også de kolonner, som jeg havde herovre. Hvis jeg går op i mit oprindelige projekt op, åbner her, og åbner mit budfirma, kan jeg se, at den har faktisk kun den oprindelige kolonne, primærnøglen. Så det er den her database her, det er kun en midlertidig database, jeg kunne slette nu, hvis jeg har lyst til det. Og nu har jeg så en database her, som jeg kan arbejde videre med. Den her database her kan jeg altså publish. Og det er jo det, der er det stærke ved SSTT tools. Det er, at man kan publishe eller deploye, om I vil det, sine databaser. Og man kan sørge for, at ændringerne bliver kørt ud. Så hvis jeg lige viser et eksempel på det, så går jeg tilbage, og så siger jeg, at jeg havde faktisk en entitet heromme. Vi kan lige gå ned og kigge, hvis vi lige tager i bunden, inden vi fortsætter. Vi ser hernede, at der har jeg mine projekter, der har jeg min SSTT udgave af Peter Pedal, og jeg kan se, at her har vi tabellerne hernede. Men de tabeller, der står her, det er altså den oprindelige kode. Så hvis jeg klikkede på min budcentral,
så er det sådan set bare SQL-koden, jeg har med at gøre. Men ikke tabellen. Men jeg arbejder altså med min kode i min Solution Explorer, ligesom når vi arbejder med C#-kode eller C++-kode. Her ligger mine objekter, entiteter om I vil. Så jeg går lige ind og laver en rettelse på bydel. Den har vi der, fordi jeg synes, der mangler et navn herinde. Så jeg sætter lige et navn på bydelen og giver den gang. Ja, korrekt. Envar mark tax. Max, envar char max og bydelsnavn, det skal jeg på. Gemmer jeg mine ændringer. Og nu er der altså en uoverensstemmelse imellem databasen, fordi hvis jeg går ind og åbner bydelen på selve databaseserveren, så kan jeg se, at undskyld, det var projekter, jeg fik åbent her, så der kan I se, her kan vi se forskellen. Her har vi altså SQL-koden i vores projekt, der viser nu, der kommer et navn på. Hvis jeg lige går op og åbner den samme tabel heroppe i vores database, så er det altså tabellen, vi åbner nu. På databasen, hvis jeg åbner min bydel, så kan I se, at den har ikke nogen navn endnu. Så derfor går jeg tilbage til min Solution Explorer. Jeg kan bare også klikke på start eller F5. Og I kan se, det står og kører hernede. Yep. Og hernede får vi at vide, uden at gå i detaljer, at vi har været inde og alter. Og alter er altså, når vi editerer en eksisterende datastruktur, data definition, at den har været inde og alter. Så hvis jeg nu går tilbage til min SQL Server Object Explorer, der kan I se. Husk det her, det var altså den fysiske database, som stod og kørt. Nu har den så fået et navn med os. Det er lige så stille og roligt blevet skubbet ud. Hvis jeg beslutter mig for, at det her navn er forkert, det skulle hedde bydelsnavn af en eller anden grund. Bydelsnavn. Så gemmer jeg. Trykker start. Jeg får at vide, at jeg renammer bydel til bydelsnavn. Og I kan se, at ændringen allerede træder i kraft over i vores lille vindue over. Så det vil sige, at nu kan jeg online sidde og editere min edit. Det kan jeg ikke, når jeg bruger DDS-Lite. Til gengæld er DDS-Lite enormt hurtig til at få stillet en datamodel op. Tak for denne gang.